Annebys tegneskole. Lær at tegne med Aril Mithun. Denne gang Andersine. Vi giver Andersine en feminin frisure og store kønne øjne. Næbet tegnes i bløde buer. Anders og Andersine har lige store hoveder. Men Andersines næb er mindre end Anders. Pupillerne farves sorte. Tegn halsen og kraven. De tre øjenvipper på hver side gør Andersine til Andersine. Og selvfølgelig den store, fine sløjfe på hovedet. Tegn tungen. Andersines bluse har påfærmer og knap. Og resten af den er sort. Held og lykke. Kommer snart. Se Aril tegne Rip, Rap og Rup. Gå ind på anneby.dk, hvis du vil se filmen en gang til.